Jeg er utrolig glad for at se jer alle sammen. Jeg har været meget spændt på at møde jer, hvem der nu ville komme. Og vi skal vandre sammen i 2 timer. Og i 1780, der så jeres by, sådan her, vi må godt komme tættere på. Så I kan se, at husene her ligger tæt omkring kirken. Og det er også gårde, og så går der sådan nogle striber af marker, som lå ved gårdene inde i byen. Så skete der noget, som fik byen til at vokse. Og det var, at der kom en station. Jernbanen kom til byen. Den første strækning af den jyske længdebane. Og det var toget mellem Aarhus og Randers, kom i 1862. Da han var 6 år, begyndte han at arbejde hos mælkemanden. 6 år gammel, op meget, meget tidligt på arbejde, 5:15 om morgenen. Og arbejde indtil han skulle i skole heroppe i den hvide skole. Altså her på forsamlingshuset. Og så var han på arbejde, og lidt senere, da han var 8 år, allerede der kunne han køre med 2 heste. Altså en hestevogn med 2 heste. Og han kom kørende, og hestene gik. Og så mødte han lærer Christensen, og Fritz han lettede på kasketten, og daglærer Christensen. Det kunne lærer Christensen, som var en af lærerne heroppe, det kunne han ikke lide. Han kunne ikke lide det. Han synes, børn skulle være sådan lidt stille. Og de skulle ikke sådan være for kåde og sådan hilse på den måde med at lette på hatten. Hernede bagved, der ligger 2 gamle huse også. Det var Anna Brygger, der boede i huset. Det var den første brønd, der vejlaver vi har, før de fik vandet. I forestiller jer, at der har været et liv uden lige. Der var jo masser af mennesker, der skulle til op, jer, som kom med toget. Og der var mange, der skulle afsted herfra. Der var folk, der arbejdede på stationen. Hvis man nu havde nogle køer med, der skulle med toget, det havde man også nogle gange med godsvognene. Så var der en anden rampe lidt længere ude bagved. Den kan vi også skimle. Den står der også stadigvæk. Det var sådan en rampe, hvor køerne gik op. Og så var der en lille platform. Og så kunne køerne gå direkte ind i toget derfra. Sådan her så Nørregade ud. Nørregade, det her det er sådan tilbage i 20'erne og 30'erne. Nørregade, det var jo byens hovedgade. En gade med masser af butikker. I skal jo forestille jer 2 slagter, et par købmænd, en boghandel, en cykelforretning. Så var der jo en dame- og herrefrisør, det var Holger Hansen, der både klippede op i herrefrisøren og spillede violin nede på kroen, når der var bal. Hun er nemlig lige her. Og hun hedder jo Tenna. Historien om Tenna og det her hus har jeg hørt om i mange timer. Og Tenna, jeg beklager, jeg kan kun fortælle så lidt af din historie i dag. Og moren, hun var sådan hovedforsørgeren i familien. Hun var nemlig jo dameskrædder. Hun syede for lægens og dyrlægens og bageren og papirhandlen og alle mulige andre de fine damer. Og hun var meget, meget dygtig til hende. Og hun var så dygtig, så hun syede altid meget flotte kjoler til jer. Og far Karl, han var meget stolt af det. Det var så fint.
dem kunne I som mand godt begynde at sælge af. Ja. Der er nogen, der har stået for noget frokost til os. Ja. Kan du sige to ord om det måske, hvad det er, vi skal glæde os til? Jeg har lavet en karisjok til med håndpillede rejer og kylling. Og så en pesto af vores hjemmelavet brød, som står klar til jer derovre, når I kommer over i varmen. Nej. Det er nærmest et kunstværk, som at lave ud af det der flæskesvær. Johannes, det var nærmest et kunstværk. Jeg synes, det var godt sagt. Det lignede et kunstværk, som det lå der, ikke? Det, jeg har fortalt jer, som jeg har fået fortalt, og som jeg har læst mig til, er jo en brøkdel af, hvad jeg har fået fortalt den sidste måneds tid. Her er så mange historier. Jeg vil starte med at præsentere mig selv. Jeg hedder Joaquin Zaragoza, og jeg er født og opvokset i Spanien. Kom til Danmark for snart 20 år siden. Til det her projekt her, så har jeg valgt et materiel, som er måske genkendelig for nogen. Og det er jo sådan noget, man bruger til at lægge under baguettegulv. I stedet, det er jo generelt både her i Laubjerg, men også hjem ved en selv, ens yndlingssted, eller det sted, hvor man har fået nogle oplevelser, eller man har haft nogle, eller man har nogle anekdoter fra nogle bestemte steder. Som en lille bror til Langå sender røgsignaler helt til Bjerringbro. Lav og bjerg, cykelfræs og søndagsbanko, der hvor lille åens vande langsomt snå, langsomt snå. Yeah, yeah, langsomt snå. Og stadion i skovens ly, der fik besøg fra land og by, søndagstur med kager på et sted ved Møllebækkens bred, som kun de allerældste ved, gemte modstandsfolkens sager. De ville gerne stoppe toget og give tysken en på låget. Nu stopper toget ikke mere i Laurbjerg. Laurbjerg, som en lille bror til Langå, sender røgsignaler helt til Bjerringbro. Laurbjerg, cykelfræs og søndagsbanko, der hvor lille åens vande langsomt snå, langsomt snå, langsomt snå.